Så er vi kommet ud igen, mig og min makker Søren. Det er onsdag den 27. marts, og klokken er 12:15. Vi er kommet lidt sent ud i dag, så vi tager sådan en middag, eftermiddag, aftentur. Lidt liv derude. Jeg tror, jeg har fisket en times tid, og den første fisk, jeg mærker nu her. Den har ikke været op at vise sig endnu, så det bliver lidt spændende at se. Virker ikke kæmpestor, men lad os se, hvad der er. Jeg kan godt have noget størrelse. Og det er en fin fisk. Jeg tror, den er måske over mål. Lad os se en gang. Så. Ej, det er i hvert fald en målsfisk. Rigtig fin havre. Dejligt. Jeg har fisket et par timer nu, og det her, ja, det gik jo egentlig rigtig godt. Jeg fik for noget tid siden, der fangede en enkelt havre, som rigtig fin størrelse, der huggede rimelig langt ude. Så det var skønt. Det lidt sjove var, at den var overhovedet ikke op og markere sig, før den kom rigtig, rigtig tæt på. Og det viser sig at være en havre omkring, ja, nok tæt på de 50 i hvert fald. Så det har været rigtig fint. Jeg er ved at være igennem det spot her. Og min fiskemarker Søren, han har taget bilen og kørt op til et nyt spot. Så nu tager jeg lige et eller to kast mere her, og så pakker jeg også sammen og kører op til det nye spot. Så håber jeg, I vil følge med og se, om der kunne være en havre deroppe. Det er faktisk, kigger man til højre her, så går det sådan lidt ind i en bugt. Og han har taget bilen og kørt derop. Jeg håber ikke, at der er for meget vindstøj lige her. Men den her plads er utrolig fin. Der går et strømbælte her lige ude foran. Jeg står et godt stykke ude i vandet, men tangen går også helt op til overfladen, selvom man står til livet nærmest. Så det har været lækkert fiskeri, en enkelt fangst indtil videre, og ja, nu må vi se, om der ikke skulle vise sig at være en enkelt fisk mere eller to på det nye spot i hvert fald. Så er jeg ankommet til en ny plads, faktisk der, hvor at min fiskemarker han er kørt hen. Så nu må vi se, hvordan det bliver her. Vandet ser jo rigtig fint ud. Det er absolut ikke
noget, man kan klage over. Det ser desværre ud til, at der måske er en sæl derude, sådan lidt langt væk herfra, men jeg håber det ikke. Men i hvert fald, så er det et nyt spot. Det er spændende at se, om vi kunne finde en havred her. Jeg har ikke skiftet min gennemløber endnu. Jeg ved godt, det er til dem, der har set de sidste videoer, der er den samme, jeg nærmest har fisket med hele tiden. Jeg overvejer lidt, om man skal komme i behandling for det eller noget. For det er da utroligt, at jeg skal blive ved med at fiske med det samme her. Men det har jo givet fisk, så det er lidt svært at skifte. Men jeg har andre gennemløber, så lad os se, om jeg ikke får skiftet på den her tur her. Og ellers er der jo altid en dag i morgen, så må vi se, om det ikke kunne lykkes at skifte i morgen. Men følg med og se, om der skulle være en fisk på den nye plads her. Så er den her fisketur ved at være slut. Vi har fisket i omkring 4 timer. Og haft et enkelt pladsskifte. Den første plads, vi fiskede på, var rigtig fin. Ikke lige, vinden kom lidt for lige på i forhold til Søren, der fisker med flue, så han lavede pladsskifte, hvor jeg tog over til ham efter noget tid, men lige inden nåede jeg at få en havred på omkring de 50 cm. Rigtig fin havred, der huggede langt ude, og ikke rigtig viste sig i overfladen før til sidst, så det var rigtig fint. Her på den nye plads har vi ikke mærket noget, men det har været super forhold. Det har været noget lidt højvande og lidt sol, lidt mindre end vi havde håbet på og hvad det havde lovet, men ellers har det bare været en super eftermiddag. Og med en enkelt fisk, så skal vi nok ikke klage. Min makker mødte en anden fisker på den første plads, som havde taget 4 havrede. Den ene, den var fyldt med børstorm, så de er i hvert fald også kommet her. Så det kunne være, at man på næste tur skulle prøve lidt bombarder og flue med en børstorms imitation. Nu må vi se, jeg har skiftet agn i dag. Det er jo en ny ting i forhold til dem, der har fulgt de her videoer. De har jo set, at det har været primært den store sandhæl, jeg har fisket med. Og nu har jeg skiftet til den her longshot fra Ken Andersen i hvid, som går super, super fint i vandet. Der har bare ikke rigtig været bud efter den, desværre. Men håber vi ses i næste video, og knæk og bræk derude.